der er en stor grad af empati i det at tolke. Man ender med at skulle forstå det menneske, man står overfor. Og jeg kan huske på et tidspunkt, hvor det var, jeg skulle tolke for sådan en ældre dame i en flygtningelejr. Hun holder mig i hænderne og siger sådan, kan du bare tæppe? Kan du få os et tæppe? Og det var sådan en lille ting, men jeg, altså det der billede af hende, der holder mine hænder, altså jeg kan bare smelte og tænke over det. Det fylder ret meget for mig.